Oh, frugtmager. Der er frugtmager. Oh. Tror du, vi kan købe nogle frugter? Hvad? Vi skal have frugt. Hvad skulle det til for? Ja, det er frugtmager. Oh, hej folkens. Velkommen til endnu et PlayStation 1-spil her. Det er et PlayStation 1-spil, jeg spillede dengang jeg var lille. Se, dengang Robben var barn, ikke? Så kunne det ikke mig. Det er et spil, der hedder Fighting Force. Det er faktisk et spil, jeg havde let efter. I flere år havde jeg prøvet at finde ud af, hvad det hed. Og fordi alle sagde til, er det ikke Tekken Force? Og det sagde, nej, det er ikke Tekken Force, det her. Det var noget andet. Og det var så Fighting Force. Så svenske fan, det er lige. Så prøv at se her. Nu kan vi vælge imellem det med at prøve at se ham, prøv at se hans ansigt. Den er, hans ansigt siger, prøv at se ham der. Han ser så fyrt. Han ser lidt sød. Altså ham der nummer to, ja. Og så er der ham her, han er bare sagt, og så er der hende herovre, hvad er der med? Hun har godt en lang hals. Prøv lige at se hendes hoved, hvor lille er i forhold til halsen. Hvad er der sket med hende? Altså hendes hoved, hendes hals er lille i forhold til. Har du også set hendes arme? Ja, det er et PlayStation 1-spil. We can't blame him. Vi elsker den grimme, ja, det er charmen. Men basically, det her spil, det er et gå rundt og smadre folks spil. Og man skal så samarbejde, og man kan så også slå hinanden. Man kan også slå hinanden, det er faktisk lidt et problem. That's the spirit. Okay, hvem vil du gerne være? Skal jeg være? Jeg tager dem i laden. Tager du dem i laden? Jeg tager dem i laden. Så tager jeg... Skal jeg tage ham her? Skal jeg tage Hawk, eller skal jeg tage ham den tykke? Du tager Hawk. Eller ham den... Okay, jeg tager Hawk. Hawk. Du er Hawk. Hawk. Og på det her, guys. Velkommen til PlayStation 1. Loading screens. Ja, det skal endda det emulator, vi sidder og spiller det her på. Og alligevel tager vi loading screens. Det starter kaotisk. Der er politiet, det er der. Det er så grimt, det er helt vildt. Politiet Roblox er pænere, ja. Det er fundet på helikopter nummer 22. Det er helikopter nummer 22. Og fra helikopteren. Der kommer vi. Åh, se på os. Work die, vi er på vej. Fighting Force på vej. Oh my god. Det kan lide loading screen igen. Den skulle loade en cutscene. Men bare lige for hurtigt at så sige det. Søske er ham den tykke, og jeg hinder med den røde jakke, basically. Ja, så vi skal samarbejde, smadre ting, og man kan også åbenbart tage fat i ting også. Og se, vi har der kommer allerede nogen. Og vi kan også løbe. Prøv at se, hvordan vi løber. Jeg løber som en dobbelt D eller sådan noget. Okay. Man kan sådan... Det er sådan en jump kick. Det var sådan med et overfald. Du sådan... ups. Du skal ikke dræbe mig! Du smadrer mig! Se, og det er jo det fede ved det her, jo. Okay, prøv at komme herover. Der er en sandwich! Er der en sandwich? Hold da! Du fik sandwichen! Skal jeg ikke lige... Det er mobning, det her, jo. Hvad så? Den er på TV. Okay, hvad kan du med den? Du kan bare smadre den! What? Hvad ser jeg? Hvordan kan det være, der kommer en bazooka ud? Du kan tage hjulet op. What? Du kan tage hjulet op. Okay, vi sælger delene, søske. Ja, vi sælger delene på det sorte marked. Vi sælger delene nu, det er vores. Hvad med politiet, der stod derovre? Har de bare tænkt sig at stå og glo? De er bare sådan, lol. Men er de her stadig? Nej, de er væk. Okay. Nå, men så går vi bare videre her. Hvad er der her? Der ligger våben! Der er en pistol! Glem at sælge de her dæk her. Vi skal have nogle våben, vi skal. Prøv at se, hvordan jeg bare går catwalk her. Se, den her stang her. Du kan slå på den her. Vi skal ind her nemlig. Skal jeg lige slå på den? Smæk. Så står jeg klar til at give de onde en lille lærestreg. Det var en lærestreg! Det er der bare! Han vil aldrig være ond igen. Er du klar? Man kan aldrig gå, det kan aldrig gå galt i byen med en hjerterøg i hånden. Der kommer nye mænd. Nye mænd. Er du klar? BOOM! Giv nogen test. Vi smider ham. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Jeg skal lige vide, hvordan det er. Jeg kan ikke engang finde noget. Okay. Jeg dræbte totalt mega meget nice. Og jeg tæsker. Vi bullier ham. Vi bullier også dig, gør jeg. Vi skal også have nogle test, søske. Sådan der. Easy peasy. Så. Du kan også få nogle test. Au, så ikke give mig test. Ja. Hey, er det en guldbar? Søs? Jeg tog en guldbar. Hvad? Jo, jeg vil gerne have haft det der. En sandwich? Ja. Men guldbar, søske. Så. Vi smadrer tæsker. Og se. Oh yes. Husk at få liv, så man ikke dør. Se. Kan man ikke smadre det, altså? Diamant. Det er diamant. Jeg bliver rig. Dø! Vi har fjender bag, og så du smadrer bare deres ben. Ja, selvfølgelig. Det er ikke det bedste indtryk at give af dig selv. Er du i gang med at slå mig? Kan I det samme hjul op? Vi ser det på det sorte marked. Det hørte de. Så. Jeg kan lige engang.
selv gøre noget ved en. Jeg er 3-1 lige nu. Og de får sådan en test. Hvorfor gør du en test? Nå, jeg kigger på en forkert liv bare. Derfor er jeg også lidt, hvorfor nu sker der noget. Okay, er du klar? Jeg kommer med det. Åh, en sandwich. Lækkert. Så der er lige hjulet. Så han blev one-shottet med hjulet. Og så. Jeg får test. Se lige, hvor sej jeg var. Jeg havde selv engang. Hey! Åh, vi fik dem! Åh, vi er allerede clear! Easy peasy! Vi nakkede dem! Vi nakkede... Prøv lige, guys. Prøv lige at se, hvor gode vi er, ikke? Det her, det er ikke Fighting Force, det er Bro Force. Det er Bro... Det er Bro Force, fordi vi ser... Bortset fra, at du ikke er særlig meget bro-agtig. Det er Sister Force. Så Sister Force. Yes! Let's go! Åh, vi... Åh, prøv at se, den er vild! Hey! Hvad er det for noget? Du skal ikke få pistol på mig! Hey, jeg har en cola-maskine! Se! Kan vi ikke få noget i cola-maskine? Jeg er klar, jeg har en pistol nu. Men cola! Hvad så? Så? Åh, se! Jeg har en... Åh, der er cola! Se, min cola! Kan du tage den? Kan du tage den? Hvad smider du? Åh, ups. Du kan ikke bare smide den ud! Hey, det er vagt! Åh, man kan tage dem om og drikke dem! Jeg forstår ikke historien i det her, men nu er der kommet vagter åbenbart. Er de også onde? Eller er det rengøringsskottet? Hey, der er flere colaer! Jeg kan lide, vi tager lige en cola, inden vi går videre i kampen. Jeg elsker det. Jeg vil også have en cola. Så må du hellere smadre nogen. Åh ja, så lige det. Der var lige cola. Se! Masser af cola. Skal jeg hjælpe dig? Hvad er det for Lara Croft, jeg egentlig er blevet? Sådan der. Så, jeg fik du har fået tæsk af en pige, kan du? Så væk med dig. Jeg vil have den her stang her. Oh yes. Oh yes. Det går man aldrig helt galt i byen. Hey, hvor er du henne? Jeg er lige her. Åh, jeg er død med dig. Nå, simpelthen, vi har spillet det her sammen før, faktisk. Det har vi engang. Ja, har vi ikke det, for jeg husker da den her port her. Jeg kan lige få små hovedet. Men ikke på Rommel Samsen. Nej, præcis, når vi spillede bare sammen, bare sådan. Åh, ja, ser du det? Hey, skal du gå tæt op på? Jeg vil have den her din. Yeah. Point, tak. Jeg kan lige så sådan lidt. Smager du mig? Og hvad er det tegnet til liv? Hvad tog dit liv? Det der er en move, jeg lavede. Det rådede mit liv. Hey, vi kan smadre det her. Er der mere? Der er også noget det her gange her. Der er guld. Vi bliver stinkende og rig. Var du i gang med at smadre mig? Er der noget, der ligger på? Hvad får man noget af hvad er det her? Hvad er det eksplosioner? Hvad er det her? Har du fundet en granat? Du har en granat. Hey, jeg har ammo. Nice. Let's go, sis. Prøv at se, hvor farlig jeg er. Du skal ikke kaste den på mig. Nå, okay. Jeg har en pistol. Hvad, kan vi smadre den der? Det tror jeg sagt. Den der lille dims der. Nå, det var den der, jeg ville smadre. Okay. Smadrer du lige med et skud med en pistol? Yes, jeg kan også smadre dig med et skud med en pistol. Hey, der er en brændselukker. Hey, der er endnu en cola-maskine. Den er min. Jeg vil faktisk rigtig gerne have cola her. Har du set, hvor lidt ly jeg havde? Hvordan kaster man med sin gun? Bare træk han. Jeg vil også have en cola. Kan du gøre det med mig? Jeg kan lide, at der bare kommer vagt, og så drikker vi bare cola! Nej, vi kan ikke have cola! Vi kan komme videre! Vi skal smadre mænd! Gamle PlayStation-spil! Det var en typisk kraftfælde! Jeg kan lide, at vi bare slår hinanden! Så tæsk! Så godt, kan du! Nu har jeg den! Thank you! Så. Next! Og? Så, væk med dig! Jeg har misset pengeskud! Sigt det godt, rammer skidt, det gør jeg så tit! Oh my god! Yes! Det er det, han kaster mig i hovedet på! Tæsk! Jeg kan også se! Så lige det der! Det der move der, det mister du liv af, ikke? What? Hvordan kan man miste liv af et move? Det gør man! Man mister liv af det! What? Hey, vi klarede det! Man mister liv af at gøre det move der! Ej, det gør også bare så ondt at slå med sine ben, det må jeg sige! Jeg vil have håndgranaten! Jeg vil gerne have håndgranaten! Jeg gør det, fordi man mister mit liv af at gøre det move der! Jeg gjorde det 3 gange i træk, og sådan, på det se her, og så var sådan, jeg mister liv af det! What? Så det er et super move, der kræver liv! Og så okay! Jeg kunne forstå mig, hvis det krævede SP, men ikke... Jeg kan det bare skubbe mig! Kan vi tage brændslukkeren? Ja! Jeg har øksen! Du har øksen endda! Nå, se hvor en guld, kan vi fængsel på det her. Hey, er det en bat? Hvor er det god! Jeg vil have battet! Yippie! Smæk! Er der penge? Så er der... en sandwich! Lækkert! Yes! Og penge! Man kan også tage de der, du kan også tage stingerne herfra! What? Så hvis man kan bare tage alle? Ja, der... Det er sådan overraskende godt lavet! Ja, man kan tage literally alle! Giv mig nogle tæsk! Åh, jeg
perfect. Prøv at se, hvor elegant jeg går. Nå, er vi på en elevator? Er vi på top med en elevator? Jeg synes, der er klar. Hvad er det for et surprise-angreb? Oh, mega surprise! Baseball! Så der! Hole in one! Oh my god, vi laver det samme joke. Det er forfærdeligt. Hey, du mangler liv! Ja, du tager livet. Jeg har lyst til at slå dig. Åh, prøv at se. Hey, er det baseballspil? Nej, det er security. Åh, det er sikkerhedsvagt. Ah, du må hellere tage den der sandwich. Prøv at se, du kan kaste der. Så bare. Så. Nå, jeg kan lige seriøst, vi kan bare tage alt. Jeg vil hellere have baseballbat, og det er lidt sejere at slå med. Er det ikke lidt sejere at slå med et baseballbat? Det synes jeg i hvert fald, det er. Åh, ja! Åh, de kommer over alt! Åh, han har sådan en kølle på sig. Ja, det har han ikke længere. Nu ligger han. Det er min kølle nu. Du får kølle i ansigtet, kan du? Åh, du kan få en med køllen, kan du? Åh, ja, mand! Jebui, og det her var et spil, som du havde spillet. Ja, det var. Hey, der er liv! Det er mit. Sjæsk og sønder med brug for livet! Sjæsk, piger har brug for mere mad, end drenge har. Yes. Åh, jeg kan skade meget! Er det en boss? More like a dead boss. Han skadede mega meget. Sjæsk! Jeg synes, du kan ikke slå mig. Jeg har næsten ikke noget liv. Og så er jeg næsten... Selvfølgelig kan jeg slå dig. Jeg er næsten død. Har du set, hvor lidt liv jeg har? Jeg kunne godt gøre dig mere død. Ja, det kunne jeg også godt gøre dig mega død, men det synes jeg ikke, vi skal. Åh. Det her ikke, det er virkelig bare sådan en, jeg synes det er virkelig sjovt, hvordan der bare er de her loading screens, det er så lange. Der er mega mange loading screens, hvad sker der? Well... En FPS loading screen. Så kører det. Åh, hvad er det? Åh, der er flere security vagter! Jo! Smæk! Han er en crusher! En crusher? Åh, ja, dø! Sådan. Hvad er det her? Kan vi nakke den? Der er også meget den der mega intense musik, bare sådan rigtig som om man er i sådan en Hollywood actionfilm. Okay. Nej, pistol! Hey, pistol er snød. Du skal ikke bruge en pistol i en festfight. Det er snød. Er det ikke sådan, reglerne er? Hey. Så jeg fik dem. Læg dig. Kan du sove godt? Du kastede de hårdt på mig! Oops. Accidents happen. Ja, det kan jeg se. Væk med dig! Jeg vil ikke lige bare tæske med din navn. Han hedder Max. Hedder han Max? Lad have din navn. Lolle, vi siger, de havde navn. Det hedder sej. Det var klar. Slasher. Sæsk. kan du slå den her i stykker? Selvfølgelig kan jeg det. De der. Men jeg vil lige have guldbarn først. Eller den der klump smør. Det var en klump smør. Oh. Den her skal slå. De der. Den her vandautomat. Nå, det er en vandautomat. Oh. Lad os slå den. Sådan der. Og vi fik bare en stang. Jeg mistede liv af det. Jeg håber, vi fik noget sejre af det. Åh! Oh! Nej, ikke dem der! Hvad er der med dem? Det er ikke så slemt. Han hedder Yes. Så tager jeg nu med det skud igen. Jeg smadrer Snakey. Jeg nakker Snakey. Sådan der. Easy. Ej, hvor er det smukt. Nå, du nakker ham næsten bedre, end jeg gjorde. Ja. Hvad skal du nu? En sandwich! Ja, jeg fik en sandwich! Jeg fik en sandwich! Jeg fik en sandwich! Og det var en, der så god ud. Ja, det var faktisk en rigtig god sandwich. Det var faktisk lidt, fordi han havde nemlig tænkt sig, når han havde slået os ihjel, så ville han spise sandwichen. Oh, hvad er det for nogle Wolverines? Og hvad er det en boss? Ja, det har jeg hatt. Vi har Hachi, og vi har to Wolverines-kvinder. Okay. Hva? Så ved vi det. Okay, og vi har ham kan vi ikke lide. Ham kan vi ikke lide. Oh my god, det bliver ikke mere action. Hold op, action. Det er et sejt fly, du har der. Ja, jeg tænker med den der indgang der. Hvordan fungerer den? Prøv lige at tænke, man har allerede planlagt fra starten af, der vil komme nogen. En escape route. Dem der, de ser ikke særlig søde ud, dem der. Vi har Kelly, og hvem er den anden? Det er Dana. Det synes vi klart er meget. Så er Dana. Så er Kelly. Kan du så få nogle test, kan du? Så er Dana. Så, Kelly er allerede. Ja, og hun er også allerede væk. Det var nemt. Nej, der er flere. Nej, der er flere. Hvem er de så? Hvad for nogle navn har de? Vi har Sasha. Og vi har Sandy. Sasha og Sandy. De er Sasha. Og Laurie. Jeg kan lide, at de faktisk har brugt tid på at give alle navn, fordi alle ligner hinanden. Ja, de ligner hinanden på en prik. Men de har alle sammen de samme navn. Hvor tænker jeg, Jesus? Hun stikker bare hen til bare sådan der. Sådan. Sov godt! Sådan der. Du mister livet af det der. Ja, men det er fint nok. Det må ofre sig lidt en gang imellem. Man skal ofre sig selv lidt. Sådan der. Nu er det Vixen. Hey, det er Dana igen. Hvor er det, Dana kommer tilbage? Dana snyder.
ligeglade med, hvor de siges. Prøv at tænk at have haft håndlanger, og så har du tvunget dem til, at alle sammen skulle gå i det samme tøj. Er det egentlig ikke lidt trist? Det skal altid være det samme hår. Ja, præcis. Prøv at tænk, du har givet dem sådan make-up på. Og så er det bare, så ligner de alle sammen hinanden. Hold op, nogen af dem har meget mere liv end andre. Ah, ja, sådan der. Hold op, hun har meget liv. Kelly, gå med dig. Står der væk, Kelly. Oh! Du smager mig! Din prut! Laurie. Eller det Sandy og Laurie? Sandy og Laurie. Jeg kan lige bare blive med at tabe sådan her. Åh, jeg har næsten mistet alt mit liv. Giv mig en test, hvis vi smager. Kom her, Laurie. Hvordan kan Vixen være tilbage, også og Sandy? Kan lige de samme mennesker, der kommer tilbage, men vi har literally lige dræbt jer. What is this logic? Jeg ved ikke rigtig, der er et andet med dem. Der er dig, Laurie. Husk, der er liv der. Åh, en sandwich. Vi gjorde det. Vi fik dem. Ved du hvad? De er blevet nakket. Alle sammen er væk. De er døde. De blev... Eller, de er ikke døde. Du ved, de er bare på ferie. De sover. De er på ferie. De er på og ferie. Og alle de der Sandy, vil du gerne save? I guess. No fighting for data save. Okay. I guess vi gerne vil save. Jeg tror ikke, det er en dårlig ting, at man gemmer. Er det? Nu ved jeg ikke helt. Og så er der loading tid igen. Jeg kan godt lide, hvordan, at hvor mange loading screens der egentlig er i det her spil her. Jeg vil faktisk gerne vide det ud, hvor mange loading screens vi har været igennem efterhånden allerede. Det var meget, altså det var fedt, hvis I faktisk havde talt det. Fordi det synes godt nok, det er mange. Hey, vi er udenfor igen. Og på samme dag, han glæder sig til at se os. Oh! Hey, en motorcykel! Hvad er der en brug på? Sprang han lige i luften. Åh, det var ikke så god motorcykel, han havde. Og vi tager delene. Skal vi ikke tage delene? Hey! Han kørte selv! Han drømte sig selv! Han kørte galt. Jeg har udstødningsrøret. Fantastisk. Er det motoren, det der? Du har udstødningsrøret, så kører det. Kommer han lige med en tønde ham derovre? Det gør han. Oh my god! Og jeg tager motorblok. Skal du bare sige? Sådan der. Tisk. Jeg kan lave sådan et luftspark. Det vidste jeg ikke engang, jeg kunne lave. Man lærte også noget nyt hver dag af sine moves. Det var vildt. Hey! Ja, sådan er du dør du så. Whoopsie! Men du tager din kæft, og jeg smider den. Hey, det er min svæske! Du kan få kassen i hovedet, kan du? Nej, det synes jeg ikke, Så jeg redder dig faktisk. Ja, det regner alle til ikke med, at du vil gøre. Prøv at se baggrunden derovre, hvor dårlig resolutionen er. Ja! Og frugtmarked. Der er frugtmarked. Jeg tror, vi kan købe nogle frugter. Hvad? Vi skal have frugt! Hvad skulle det til for? Hey, der er frugtmarked! Så slår du mig! Hey, er det UPS? Det er UPS? Det er lige nu. Det ligner UPS. Hvorfor kommer de og smadrer os? Hvad har vi gjort? Vi har ikke gjort jer noget! Hvorfor gør I det her mod mig? Hvorfor har UPS en pistol? Det er et rigtig godt spørgsmål. Kom med UPS. Værsgo, få en pakke i hovedet. Jeg kan lige, hvor svimmel han blev. Ja, du kan få en pakke i hovedet og sørge for, at han aldrig kommer til fucking bad. UPS? Ved du hvad? Hey, hvad så UPS? Banger! Vi smadrer banger! Jeg elsker de her navne her. Det er fantastisk. Hey, er telefonboks! Den kan man ikke smadre. Hvad med UPS-bilen? Kan vi gå ind i den? Kan vi smadre? Jeg tænker, vi... Wow! Hey, rum på, mand! Hvordan skulle vi nogensinde kunne... Hey, du kan jo skyde efter den. Du har en våben, har du ikke det? Nej, den gav op. Der er en kniv! Det var bedre. Der tager den af kniv. Han smadrer en flaske på mig! Det er ikke helt fair. Det er virkelig som at se sådan en rigtig Hollywood actionfilm, det her jo. Vi er filmen. Du kan bare lige op i ansigtet på mig. Hey, hvad er det der lyser grønt der? Nå, kan det gå den en flaske. No. Jeg har en flaske nu. I see. Hold op, den... sådan der. Se, jeg fik ham. Start væk med jer. Smut. Next. Yes. Jeg kniv. Det er en fin flaske, jeg har. Du har en fin flaske. Hvad er det for en flaske? Jeg tror, det er cola. Jeg tror, det er sådan en cola-flaske, jeg har. Det er bare sådan, at du skal ikke komme ind under mig. Hvordan kan jeg godt lide, at en kniv gik i stykker, efter man har brugt den 4 gange? Hey, sandwich! Det er min sandwich! Ikke længere. Du kan få en flaske i hovedet, det er min sandwich! Sådan der! Det er min sandwich. Kommer der en bil der? Penge. Hvorfor er der så mange mennesker her, der er så super? Og der er ingen, der kan finde ud af at køre ordentligt. Alle løste altid ingenting. Hvad er deres plan, ikke? Prøv lige at tænke, hvad er det tænkt sig at gøre, når de har slået sig ihjel? Det ved jeg faktisk. Så kan de ikke engang bruge deres bil længere, jo! Nej, præcis! Fordi de kan kaste kniven på dem sådan, ikke? Det var godt nok et skidt kast. Hey! Så tager den her, så kan du lige få den der i hovedet. Nej, en fisk! Du fylder! Du blokerer mig! Han hedder Skinny, ham der. Skinny? Han ser ikke særlig skinny ud. Slice maven op, du.
Nice og slicer. Nice og dice og slicer. Så bliver det nice og dice og slicer, så kører det. Det var også en skinny, tror jeg. Men det skader mega meget, når man får de der i hænderne. By the way, hvis I godt kan lide at sidde og se og spille nogle retrospil, som vi spillede dengang vi var lille, vil vi meget gerne like den her video. Meget gerne. Så vil i hvert fald blive rigtig, især, rigtig glad. Især når I godt kan lide, at Sammy hun smadrer mig. Ja, selvfølgelig. Sammy is this... Åh! Oh! Oh, vi fik det faktisk. Jeg ved ikke, hvor mange folk her, der bare kom og bare sådan sådan en bil der. Hvordan har de nogensinde tænkt sig at komme væk, efter de har dræbt os? Det var sådan, ej, vi skal nu dræbe dem. Vi skal dræbe dem. Der er ikke meget. Nogen grund det til det, vi skal bare gøre det. Det er ikke engang, fordi der kommer nogen politi eller noget. Nej, så der kommer ikke engang nogen. Hey, det er en cutscene. Åh, hvad er det der? Dårlig trafik i hvert fald. Nogen, der skal tage deres kørekort fra sig. Ja, han skal i hvert fald have taget sig kørekort. Der er nogle kørekort, der skal tages fra sig. Det jeg var tror okay. lige, du skal tage et stort kørekort igen, du. Det var ikke okay. Du er, nok, er du sikker på, at din totalvægt er inden for det tilladte? Nej, hmm. Det tvivler jeg. Er du sikker på, at du lige har tjekket, om du ikke har overlast på den bil der? Ja, det vil jeg også sige. Det... Åh, oh, så er politiet der her. Hey! Ah, hvad er det for noget for fejl i hævse? Hey, det er en boss. Ah, jeg skal dø, skat ud. Hvad er det her? Hey, hey, den driver! Det er ham, der kørte den! Holy moly, han skader meget med den økse der. Så skader vi, og så sørger vi også bare for at skade en masse. Så... NÆÆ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 Æ
Det er vel, at politiet bare kigger på. Hvad? Det her spil giver ingen mening. Løb, søske, løb. Han er uhyggelig. Kast et dæk på. Han kan få et bildæk, kan han lige. Jeg tager så øksen. Ja, og så smager. Øksen. Vi fik tæsk. Det havde jeg ikke lige... Jeg kan godt lide, hvordan at vi bare fik bank. Der kommer bare... Men vi har stået så mange folk ihjel, ikke? Og nu kommer det der. Du fik en top 10 high score. Ved du hvad navnet er altid, ikke? Når det er PlayStation, så er det altid bare... A-A-A-A-A. Det er altid ens navn, ikke? Det er altid A, og så bagefter så har vi B-B-B-B-B, og så har vi bagefter C-C-C-C-C. Det er altid A. Oh wow, sikke en high score. Hey, det er Rob. Hey, det synes jeg godt gjort. Det var også Dav. Der var Stav, der var DAV. Nå. Okay, folk, jeg synes, det er hyggeligt at prøve at se at spille det her, ikke? Så læg med glæde et stort like. Hvis I har andre idéer til gamle spil, vi skal prøve at spille, så husk, at altid I kan lægge en kommentar med det nede i bunden. Lige præcis, fordi vi er skam lidt i sådan humør til at optage noget old school. Jeg synes, det er sjovt at prøve at lave lidt forskellige old school spil. Ja, præcis. Også bare for at vise, at det er altså ikke kun de nye, hippe spil, der er de sjove spil. Det værste, jeg synes, det der var slemt ikke, det var på normal difficulty. Vi fik tæsk. Han absolut, er det så på hard? Han absolut tæskede os, den der. Vi er i hvert fald til Remmer. Tak for smed. Og ja, bye bye!